Vi står her ved en såkaldt kampgearingssav, som ikke traditionelt er i et værkstedslokale, et sløjtlokale. Men vi synes, den har nogle kvaliteter, som vi vil prøve ligesom at nærme os. Altså, vi synes, den passer. Den er god i en undervisningssammenhæng, fordi man hurtigt og enkelt kan hjælpe børn med at korte et stykke træ af, så det kommer i vinkel, eller i 45 grader, eller 90 grader. Ja, fordi det den gør, det er, at den kapper, den skærer træet på tværs. Ikke? Man kan ikke sætte på langs vinden. Den skærer træet på tværs, ja. Enten i 90 grader vinkel, eller i smig af forskellige art. Det er jo en rundsav, ligesom man har set. Men det er en anden type rundsav, men hele klingen er hele tiden dækket ind bagved en skær, så man ikke kan få fingrene i. Den ene hånd, den er placeret her, og den anden hånd har man på ryggen, så man kan ikke komme til at skære sig i noget. Det, man skærer i, er spændt fast på bordet, sådan så, at der er ikke nogen kontakt mellem hånd og det materiale, man arbejder med. Altså, man har det er kun en hånd, der betjener maskinen. Der findes jo forskellige typer, men i princippet er de samme. Ikke? Der kan være lidt forskellige måder at styre tingene. Ikke? Men man har et håndtag, som gør, at den ikke bliver låst, så man kan bevæge saven ned mod materialet. Og i det øjeblik, man bevæger den ned, så flyttes sikkerhedskappen tilbage. Og når man kører den op, så ryger den på plads igen. Og der er også en lås, så man kan ikke umiddelbart få den ned, uden at man har trykket på knappen her. Så er der sådan en anden knap, der starter maskinen. Og der kan selvfølgelig være noget lidt forvirring her, i forhold til, hvad man skal trykke på. Ikke? Men i og med, at den ene hånd er heroppe, og den anden hånd er på ryggen, så kan man jo ikke komme til at skære. Så der er ikke nogen, der er slet ikke nogen faremomenter ved det. Så det, på den måde er det jo en rigtig god sag at kunne arbejde med og kunne hjælpe børnene med, fordi det går hurtigt lige at lave en fin flade, hvis de skal samle to stykker træ. Altså man kan lige lave 90 grader. Hvis barnet er stået og skåret, og det er blevet lidt skævt, så er det meget hurtigt lige gå over og rette det af. Så det er en meget anvendelig sag, en hurtig sag at arbejde med i forhold til en normal rundsav. Den her sav står på et stativ, og det findes oftest til maskinerne. Der er to valser ude i enden her, hvor træet de kan køres ud og holde et langt stykke træ. Det er så, at når man arbejder med maskinerne, må man kun fastholde træet på den ene side af saven. Den anden side skal være løs, og når træet, hvis det flytter sig en lille smule, kan bevæge sig væk. Hvis man har fastholdt det på begge sider, så opstår der et faremoment, ikke? Jo, fordi så kan det klemme sig fast, og så kan det stykke træ, som er spændt fast på den højre side, kan blive kastet ud, og det kan man blive ramt af. Så det er faktisk det eneste faremoment, som man kan sige, det skal være spændt fast til venstre side, men i højre side, der skal det ligge løst. Og så kan der faktisk ikke ske noget, så kan træet ikke blive slynget ud. Nej, så vil det altid bevæge sig væk. Det vil bare bevæge sig væk, ja. I startpositionen står den i 90 grader, men når man så løfter og trykker på et håndtag hernede, så kan man dreje den i forskellige gradtal, så man får salvet en sviger. Og der er så en pil hernede, der indikerer gradtallet. Noget er forudindstillet, for jeg kan se for eksempel 15 grader er forudindstillet, så der er ligesom et hul, hvor noget ryger op og sidder fast. Men hvis man skal have 17,5 grad, som man jo skal en gang imellem, så kan man lige dreje den her lille håndtag her, og så låser den fast i den position. Den kan sådan set lave alle grader op til 45 grader på de begge sider. Men der er nogle faste gradtal, som ligger i den. Så det var altså et svig på den brede led, på bredfladen, ikke også? Mm. Og vi vil også kunne lave en svig på smalfladen, kan man kalde det, ved at løsne et håndtag her om bagved. Så kan jeg så dreje det hele, det kan jeg så ignorere. Det er den anden vej, det er fordi, det er den anden vej. Så den kan vippes, tiltes den her vej, og så låses fast, og i den vinkel lave en smig. Og det kan selvfølgelig også kombineres. Man skal lige være opmærksom på, at når man begynder at skære i smig, ikke, så er faremomentet lidt en anelse større. Og der er maksimalt udslaget 45 grader.
stiller vi lige tilbage ind til, ja, til positionen. Den her har den position, den glider på, på to rør her, så man kan køre saven ned, og så køre den ind igennem træet. Nogle har bare en vippefunktion, hvor, hvor selve klingen glider ned i, i træet. Men vi kan klart anbefale, at man har den her. Det gør, man har en mindre klinge på den type her. Så faremomentet ved den er mindre, end hvis man har de der store klinger. Og jeg tror, man kan sige, at det var de gamle, de første, der havde de store klinger, og så fandt man ud af at lave det her, hvor det kunne køre og gøre, altså gøre det gjorde, at klingerne kunne blive mindre. Mm. Faremomentet ved den her ligger i, at hvis man holder træet med hænderne, at man løfter træet for tidligt, og den så kommer ind i klingen, og så kan det altså gå galt. Ja. Så derfor anbefaler vi helt klart, at man spiller træet fast og har den venstre hånd på ryggen og bruger højre hånd, hvis man er højre hånd, til at save om, hvis man er venstre hånd. Er det det, vi kan sige om en karpieringssav? Ja, så altså man kan sige sammenfattende, at vi anbefaler den egentlig, men jeg synes, den er meget hensigtsmæssig i en undervisningssituation, fordi det er sådan hurtigt en at gå til. Man kan hurtigt hjælpe, og der er ikke mange omstillinger på den. Og det er væsentligt lettere at save en ret vinkel på den end på en bordhåndsav.